start. Send Tav Korsing kan nu og passer lidt i vind, og så holder kasteren. Og så i udfald, så giver Tav lige gas, og så smutter han afsted. Men kan han holde det bag ved sig? Rune Slag, den er følger. Lisse. Godt hit blev det sidste bagefter. Nu skal vi se. Tav laver en lille kørefejl, og så presser Rune altså på med det samme. Og så går det ikke om Rune. Han går fri Rune. Gør det ikke. Han går ikke lige. Rune og Tav i hård gang. Selvom man ligger der i toppen, så er der ingen grund til at køre safe. Man kan lige så godt forsøge sig. Rune forsøgte angreb, men Tav fik lukket godt af. Spændende race. Så giver 6 ikke om mig i bag igen. Det er godt, det går det en hit rundt tilbage, og så får Rune enden. Tav lukker af. Det er som om de kører 2 linjer der, og så er vi ikke Tav. Nu kommer Rune igen, og så går forbi Rune. Så går forbi. Rune står forbi. Stod de på dem, så er det rent uheld. De kører før og tæt race de to. For et hit. Skal vi se, Rune han tager den tilbage her og tager lidt langsomt. Og så er Rune langs på det andet stykke. På bagelstræk, de kører ikke lige hurtigt på forskellige steder med og så går Rune joker. Og så tror jeg, at de tager. Spændende hit. Virkelig spændende hit. Og de er en omgang tilbage nu, når jeg kommer op. Tav har lidt forsvagt. Skal vi se, om Tav tager noget, han gemmer den sidste omgang. Han gemmer. Kører fra det Tav, og så kommer Rune tæt på igen. Fantastisk hit. Det bliver altså spændende. Tav, han skal op på sporet. 100, eller så går sejren Rune. For han kommer stærkt med det stykke. Der er Rune over, han er Tav de 2 andre gange. Så vil vi se, jeg tror Rune vinder. Så skal Tav ind, og så kommer Rune. Hvem vinder? Det er Rune, og Tav Korsing.